de fynske divisionsfodboldspillere, i særdeleshed hvis man sidder i et lunt lokale og skriver om, hvad der foregår på banen. Men lad os prøve i de kommende minutter at se, hvordan det egentlig er beskikket med de fynske sportsjournalisters egne evne på en fodboldbane. Det er nemlig sådan, at de fynske sportsjournalister mødes omkring en 10-12 gange hvert år for at spille venskabskampe mod forskellige fynske hold. Og TV Odense fandt dem ude på Oxon Park, hvor de fynske sportsjournalister spillede en venskabskamp mod KD. Og selvom KD jo sikkert har andre ting at tænke på for øjeblikket, så var alle spillere velmotiverede og gik til opgaven med stor iver og med en kraft. Men sportsjournalisterne stillede op med et frygtindgydende hold. På mål Flemming Kjær fra TV2, så var der Bo Friis TV2, Leif Schmidt, Fyns Stiftstidende, Leif Rasmussen, Ekstrabladet, Bjarne Frost og Torgild Bensen fra Fyns Stiftstidende, Peter Brygmann fra Fyns Stiftstidende, Tom Fisker fra TV Odense, Claus Elgaard, Danmarks Radio, Henrik Jensen, Morten Stig Christensen, Michael Lermark og Bo Jørgensen, alle fra TV2. Men det hjalp nu ikke noget. Her har vi Johnny Andersen, tidligere mesterangriber for OB's første divisionshold, nu i Nyborg. Glimrende træk og scorer og reducerer på dette tidspunkt sportsjournalisternes føring til 2-1. Se her igen. Det kan kun en angriber med næse for spillet lave det her. Og Johnny Andersen har vi jo set masser af gange på Odense Stadion og senere på Oxon Park. Og igen et farligt angreb fra KD, men lige ved siden af målmand Flemming Kjær fra TV2's mål. Sportsjournalisterne har jo, deres hold har skiftet noget karakter her på det seneste, efter at TV2 er kommet til byen. Man må sige, at på holdet her, som bestod af 13 spillere, der var faktisk halvdelen af holdet, det var TV2-medarbejdere. Igen en stor chance til Johnny Andersen, men denne gang misbrugte han til held for sportsjournalisterne. Men vi må nu sige efterhånden, som kampen skred frem, så viste det sig, at sportsjournalisterne havde en god teknik, de havde en god fysik. Her Morten Stig Christensen i aktion. Og et godt skud fra Bo Friis, men lige over KD's mål. Men som sagt, de viste sig, at sportsjournalisterne de havde en forbavsende god fysik. De overtog spillet i anden halvleg og blev mere og mere pågående her. Glimrende indlægger ind til Morten Stig Christensen, og så er der scoret til 3-1. Se en gang her, Morten Stig fint ind i hullet og scorer uden chance for KD's målmand. Glimrende spil af TV2's Morten Stig Christensen, som vi har her i nærbilledet. Morten Stig kom direkte fra møde og mødte først op i slutningen af første halvleg. Her Tom Fisker fra TV Odense. Glimrende skift over til Bo Friis, tidligere divisionsspiller for B903, nu medarbejder på TV2, og godt skud, og bolden sniger sig lige udenom den fjerneste målstop. Fint forsøg af Bo Friis. Og igen sportsjournalisterne, igen Bo Friis. Godt overblik, og fint frem i hullet her, og kigger ind og finder så Morten Stig, som med fin teknik løfter bolden over KD's målmand over i fjerneste målhjørne. Og dermed 4-1 til sportsjournalisterne. Eller var det 4-2? Ja, 4-2 tror jeg. Det er nok ikke, fordi resultatet var så vigtigt. Kampen endte i øvrigt med 4-3, og Tom Fisker applauderer og er godt tilfreds med Morten Stigs præstation her. Kampen endte som sagt 4-3 til sportsjournalisterne, men jeg synes bestemt, de fik bevist, at de kan andet og mere end at skrive om fodbold. De spiller også ganske fortrinligt fodbold i et, synes jeg, rimelig godt tempo. Reklameres her for offside, men bliver ikke fløjtet, og gode driblinger er nummer 8, Torgild Bensen fra Fyns Stiftstidende, og scorer sikkert. Og nu bliver det i hvert fald 4-1 eller andet. 4-2 tror jeg på det tidspunkt her. Se her en gang igen. Glimrende dribling indenom, og så er vi helt alene igennem. Kigger op, og sådan skal det gøres. Fyns Stiftstidende er kan nu. Først med det sidste. Men KD gav ikke op, og det lykkedes dem også at få pyntet på resultatet. Simpelthen der var et par trætte spillere til sidst. Her glimrende igennem og udspiller målmanden og reducering her i kampens slutfase. TV2 sportschef Morten Stig Christensen kan andet end at tale om fodbold og arrangere dejlige sportsudsendelser på TV2. Han kan også spille fodbold. Det kan man jo diskutere efter det, du har set her. I har lige spillet mod KD, Morten Stig, hvor du var en hårdt arbejdende, helt fremme center forhold nærmest på pressens hold.